Vejle American Car Club. Vi er på vej ud til tur. Jeg har min søn med. Sidder lige der. Hej. Vi skal ud til et lille lokalt marked, som foregår i den her lille by, hvor vi nogle gange bor med vores lille klubhus. Byen hedder Gammel Sole. Vi skal ud til Gammel Sole Marked. Grunden til, at vi stiller op derude, fordi det er ikke et stort arrangement eller noget som helst, det er som sagt, fordi vi bor i byen. Selvfølgelig deltager vi så i de lokale arrangementer, også for at vise os frem og vise, at der sker lidt i de her små byer. Gammel Sole har for Vejle American Car Club været et rigtig fint lille lokalsamfund. Vi har et rigtig godt samarbejde med det lokale bylav. Vi bor faktisk til leje ved bylavet, og vi har et fantastisk samarbejde. Så når bylavet spørger, om vi kunne tænke os at stille op til det lokale markedsdag, så siger vi selvfølgelig ja. Vi skal ud og mødes med nogle af de andre, så det her det er nok en af de første film, hvor der faktisk kommer mere end en amerikanerbil på. Vi kommer fra flere forskellige klubber i dag. Vejle American Car Club er repræsenteret. Og flere andre klubber også. Vi bliver op mod 15 biler på den her lille plads, hvor vi skal ud og hygge os, have noget godt at spise, have en masse røg og snak, og der kører den ene af dem. Skal vi se, om vi kan nå at fange Morten. Det kan vi godt. Det tror jeg også. Ja, det kan vi godt, for Mortens bil, den er gammel bil. Vores bil er gammel, hans bil er meget gammel. Jamen, det er godt, den kan køre hurtigt. Kom, der fange ham, Morten. Ja. Han skal bare kigge op, at der kører efter. Der kommer han. Kan du se, om vi kan overhale ham? Ja, hvor har vi Morten? Vi overhalte ham! Jeg vidste, vi kunne fange ham. Ja, det kunne vi nemlig. Han holdt ind der, fordi han så os. Så kører vi bare stille og roligt derude af. Ja. Det er nok svært at se her på kameraet, men Morten han ligger lige bag ved os nu. Og Morten han er en af de personligheder, som I godt kan glæde jer til at se filmen om. Han er en virkelig ildsjæl. Han vil det med gamle biler. Hans daglige bil er en gammel spand. Hans amerikanerbiler er gamle og voldsomt interessante. Og Morten som person er bare en skideflink fyr. Han er en af dem, vi kan glæde jer til at se mere om. Nu kører vi ud til Johan, hvor vi skal mødes med alle de andre. Ja, så nærmer vi os Gammel Sole. Gammel Sole ligger midt sådan cirka mellem Vejle og Hedensted. Lidt op imod Lindved, hvis man ved, hvor det ligger. Den ligger sådan rimelig centralt. Jeg ved godt, teknisk set, så er det her ikke Vejle. Det er Hedensted. Men grunden til, at vi har valgt at ligge herude, er, som jeg forklarer i andre videoer, at vi er fuldstændig selvstændige. Vi er ikke afhængige af kommunal støtte eller tilskud, eller hvor mange medlemmer vi skal være. Vi har råd til at bo herude med forholdsvis få medlemmer. Og samtidig så ligger vi rimelig centralt, fordi der er mange medlemmer i Vejle American Car Club, der bor i den by. Faktisk tror jeg, der er 3 eller 4. Så er vi jo klar til at køre. Der er sindssygt mange biler til det her lille arrangement i den her omgang. Det bliver vildt, det her. Kører som nogle af de sidste. De andre de får lov at køre først. Så vi kan nemlig filme alle dem, der kører forbi os.
17 biler. Og det er lidt mere end hvad vi regnede med. Vi har måske håbet på 12. Så det her det er helt fint. Det er rigtig godt det her. Plads til at komme hen og holde. Jeg kører nok bare lige frem. Ja, vi endte så med at have alle de her biler med til Gammel Sole Markedsdag. Hvilket er ret godt for vores lille klub. Gammel Sole Markedsdag bliver afholdt stort set lige ud fra hvor vi bor. Vi bor i det lille hus derovre. Så skal vi ind og hygge os, og have lidt kaffe, og slappe af, og have en god dag. Slutter lige af med Henriks nye indkøbte Barracuda. Det er første år, han har den. Og Alex's Combi-Cat, eller komplet, eller hvad det nu er for noget, han har købt. Hængende bagpå. Og med den her, så er vi ved at være til vejs ende. Jeg viser lige rundt på pladsen. Vi vil gerne sige tusind tak til alle jer oppe på Woodward Avenue, der gad at dukke op til det her lille bitte arrangement. Lige for en kop kaffe og et rundstykke. Jeg synes det er fandme sejt. Det er det altså. Vi kom op på 18 biler, alt i alt, på den her småregnende dag. Der er flere videoer på vej. Der bliver optaget på livet løs. Det tager tid at lave. Håber I synes det var sejt. Giv en tommelfinger opad, hvis det var noget der virkede. Giv en tommelfinger nedad, hvis det var noget lort. Skriv gerne en kommentar. Husk at abonnere, hvis du synes at det her det er interessant. Det kunne være spændende at se noget mere om. Og så vender vi tilbage. Man kunne selvfølgelig også stille sig selv spørgsmålet. Findes der en ordentlig bilfilm, uden en der bliver jagtet? Jamen... Nej, vel... Der er sgu ikke meget high action over det her. Og folk vinker. Ej, altså... Ej, skuespillerne i det her, de er da virkelig ikke til at have med at gøre, mand. Jo, ham kendte jeg. Ej, kom nu, mand. Vi er ude i high action her, ikke? Nej. Nej, der er sgu ikke meget action i ham der. Hvad nu hvis vi skifter melodi? Ja, yeah, sådan. Og lidt mere fart på. Ja. Kom nu, Henrik. Kom nu. Og vi er lige ved at nå op. Nej, du skal tættere på, mand. Tættere på, mand. Nej. Det ligner faktisk bare en køretur i den danske luft. Faktum er, at Henrik han skulle køres hjem, fordi han havde 2 biler med. Og så var jeg jo nødt til at køre ham derover igen. Som den gode ven, jeg nogle gange er. Det er det godt.